Hej! I dag er det den anden juledag. Er det ikke sådan, det er? Den anden juledag. Det er sådan, i går var det den første. Det var simpelthen en anden dag. Vi vil lave en hygge-snakke-video. Hvis det er okay med jer. Men jeg vil undskylde, fordi jeg kan lave min make-up-rutine. Så i stedet for vil vi lave den her, fordi jeg har ikke noget sminke på overhovedet. Hvad du har? Nej, jeg har ikke. Du har mascara og læbestift. Nej, jeg har ikke. Det må så selv være. Ja, det er kun læbgloss, ikke også? Det er ingenting. Men ja, bare lige for at få mit læber til at være lidt mere. Ja, det ved jeg. Men du skal lige se her til Jysk, som har været her i en af de andre videoer. Det var en af de første videoer, jeg lavede. Det var der, hvor vi også bare sad og snakkede. Så ja, det håber jeg. Det er det vist. Men det er altså så. Hej. Og vi vil lave en snakkevideo. Om hvad vi skal lave i den her uge. Hvad skal du lave? Jeg skal holde nytår. Vi skal holde nytår sammen. Og så skal vi. Men for det meste så er vi nok lidt stille i det her. Og det er. Det kan vi ikke gøre. Ej, havde jeg ikke mit tålevand med her. Jo. Se. Vi har lige drikket Fanta Zero. De ser selv som en krig. Ja, vi har lige drikket Fanta Zero. Og det er helt rigtigt. Begge to er godt. Fordi vi var nede og spille spil. Og det smager bare så dumt. Altså bare spise tyggegummi, drikker sodavand, eller sidder og holder ikke serierne. Vi sidder og nørder computer. Det er godt hyggeligt. Og så spiser vi bum. Men vi børster selvfølgelig vise til dig bagefter. Håber jeg. Og mig og Josef, vi har aftalt, at i dag så skal vi til Sønderborg, altså næste år i januar. Fordi så skal vi ud og shoppe. Så vi har fået nogle gavekort til nogle butikker i Sønderborg. Og ja. Og vi skal så bruge. Jeg har fået et gavekort til Sønderborg Handel her. Og lige så Sønderborg Handel der. Ja. Og så har jeg også fået et gavekort til Mace på 150 kroner. Jeg vil have det på 500 kroner. Det kan mig. Og så skal jeg også lige have brugt nogle af de sidste penge på min Mace-stød. Hvad skal du bruge? Jeg har fået en masse gavekort. Det er for 200. Det er for altså, jeg har fået det. Hvor mange penge er det? Ja. 50 kroner. Og så skal jeg bytte noget til. Så ja. Det må du selvfølgelig. Nu skal jeg computer skal være her, så vi kan se at spille. Kom ikke med på videoen. Ja. Jeg har ikke fået ud af til dem, der ser denne video, så er jeg aldrig med mere. Jo, det er. Vores fra de fleste videoer, der bliver mig. Mig! Jeg har min egen blog. Seriøst. Nej. Jo, jeg har. Nej, jo, jeg har. Jeg har en bror, jeg har en vlog. Men jeg har en vlog. Lav dog en video. Nej, jeg vil ikke. Jeg er ikke en nørd. Jeg er heller ikke en nørd. Jeg laver bare video. Og jeg har fået lagt nytårslejlagt. Du har hvad? Det er nytår. Det er det, jeg skal have på til nytår. Og det var... Ej, jeg så bare med dig. Hvor er den? Så kommer jeg frem i her. Jeg håber, den er der i. Ej, det er den ikke. Ej, det er løg, det er den ikke. I siden min ko. Jeg er ikke nogen ko.
han ikke spise. Der. Oh my god. Og det er så den her. Og der får hjertet, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men der var ikke. Og jeg er der på Kirsche, og den er for opbygning. Det er jeg. Og ja, jeg sidder med min taske, som jeg har på min juleår. Og min pump her. Og med de der ting i. Og min computer. Der og mit oplader. Og jeg sidder med sin computer og sin oplader og sin værelse. Med alle sine ting i. Men jeg skal lige have det ned igen. Mit. Ja, mit hele ting. Mit deres. Min lille søsters. Det er jo snart ikke mit mere. Det er dejligt pisse mere. Så hun så lidt pisse ud, hva'? Alligevel. Ja, alligevel. Så kan jeg Mathilde lægge være med mig lige nu. Ja! Og I ser, hun har også fået nogle gaver, som måske er blivet. Og det er selvfølgelig de her. De her øreringe fra H&M, som hun ikke kan bruge, for hun har ikke huller i ørerne. Så det var helt fantastisk. Er det ikke bare helt fantastisk? Og Jøsse sidder med sin kode, som hun har fået 2 fødder af dem, der har sin fødselsdag. Fødselsdag. Undskyld, jul. Og dem sidder... Dem kan jeg faktisk ret godt lide. Det med Barcelona gør. Men ja. Vi vil begynde med at snakke imens I sidder her på det egne ved ikke. Selvfølgelig skal jeg. Ej, jeg vil begynde så. Ja. Og ja. Jeg kan fortælle jer lidt om lyd. Det kan jeg godt. Okay, men ja. Mig og Jimmy elsker simpelthen bare at være her, ikke? Undskyld, hvis jeg ikke passer. Men det er der ikke. Så har jeg julesang fra min øre, og det hører den så på sin kanal. Det er helt fantastisk. Det kan vi nu af. Det er så sandt, det der. Ej. Hun taler ikke til jer. Okay, ja, men vi vil til at slutte den her video. Og se, at den er i 8 minutter. Og 40 sekunder. Men så vil vi gerne sige ses en anden gang. Og husk at abonnere Jøsses side her. Og min. Fint, jeg har sagt. Og jeg har ikke nogen side fast endnu. Så I skal ikke abonnere. Men ja, bare abonnere min side dernede. Den. Ansøg mig på Facebook, jeg mangler venner. Altså på Facebook, og det hedder jeg spille i sin spil. Tak. Bare lægge link. Ej, mig var dårlig. Jo, måske kan jeg godt. Det kan abonnere dernede, og husk at like der. Og husk at trykke og kommentere, hvis I vil have flere videoer. Og det gør jeg selvfølgelig, hvis I var. Men ja, ses.